Velkommen til denne her lille video, hvor du får et indblik i, hvordan online-kurset Sig farvel til den indre kritiske stemme og skab en indre støttende dialog med 3 lette trin fungerer. Der er rigtig mange, der har spurgt mig, hvordan de følger det her online-kursus, og hvordan det egentlig fungerer. Og jeg har derfor lavet den her lille video, så du kan få et indblik i, hvordan online-kurset fungerer. Når du har fået adgang til kurset, så modtager du en mail med et link. Og når du klikker på linket, så kommer du ind på denne her side. Og lige nu så er vi på forsiden. Den første uge, så vil du have adgang til det første trin, som du kan klikke på her. Og på det første trin, så vil du få en dybere forståelse af den indre kritiske stemme. Og du vil finde ud af, hvordan du kan genkende den indre kritiker. Og der ligger 2 videoer her for neden på den her side. Og i den første video, så vil du få et overblik over, hvad du kan få ud af kurset, og du vil finde ud af, hvad du skal undgå at gøre, når den indre kritiker dukker frem. Og på den anden video vil du få helt konkrete værktøjer og tips til at kunne genkende den indre destruktive kritiker. Men lad os lige se et lille klip fra den første video, så du kan få en idé om, hvordan videoerne fungerer. Det tredje, som de fleste gør, når den indre kritiker dukker frem, det er at begynde at diskutere med den indre kritiker. Og hvorfor skal du aldrig diskutere med kritikeren? Helt enkelt, så skal du ikke diskutere med den indre kritiker, fordi den altid vil vinde. Og for at illustrere det, vil jeg gerne tegne, hvorfor den indre kritiker altid vil vinde, hvis du diskuterer med den. Hvis du ser den indre kritik her, den måde, den indre kritik kommunikerer på, det er gennem ord, det er gennem argumenter, og det er gennem tanker. Man kan altså sige, at den indre kritiker, den fungerer på et logisk plan. Men nede under den her kritik, her var et lille klip fra den første video. Og i videoen der fortsætter jeg med at forklare, hvad der ligger under kritikken. Og jeg forklarer, hvorfor den indre kritiker ikke lytter til din intuition, og hvordan du bliver bedre til at lytte til din intuition. Så det var et lille klip fra den allerførste video på det første trin. I anden uge, så får du adgang til det andet trin, som du finder heroppe. Og på andet trin, der ligger der også 2 forskellige videoer. Og de her videoer handler begge 2 om, hvordan du vender den indre kritik til støtte. I 3. uge vil du få adgang til 3. trin. Og på 3. trin, der ligger 3 forskellige videoer. På den første video, så lærer du at fokusere på dine muligheder, og du får helt konkrete redskaber, som du kan bruge hver dag til at fokusere på dine muligheder. Den anden video er en guided taknemmelighedsmeditation, hvor du bliver guidet igennem en virkningsfuld og behagelig meditation. Og den sidste video handler om at skabe en indre støttende dialog, og her får du forskellige redskaber, som du kan bruge til at støtte dig selv. Så her var et lille indblik i online-kurset Sig farvel til den indre kritiske stemme og skab en indre støttende dialog med 3 lette trin.